Ja, vi har læst den artikel her, der hedder Din kønsdel afgør. Til at starte med det vil jeg gerne lige tage opgave 1. Introducere teksten ved hjælp af det retoriske pentagram. Her emnet er ligestilling, og afsenderen det er Ulla Tornemann, og hun er næstforkvinde i Dansk Kvindesamfund. Så der modtageren, det er primært legetøjsproducenter, men faktisk også forældre og generelt det danske samfund. Og situationen der er, at Ulla Tornemann, hun mener ikke, at der er ligestilling i Danmark. Og sprog og genre, det er formelt skriftsprog, og genren det er et læsebrev til en artikel. Så har vi så spørgsmål 2 her, som lyder: hvilke appelformer vil teksten bruge af? Kom med teksteksempler, forklar hvilken betydning det har for tekstens indhold, at disse appelformer benyttes. Og vi har skrevet, at Ulla Tornemann bruger 4 gange ordene "det gør ondt". Her bruger hun altså appelformen patos, da hun henvender sig til læserens følelser. Ja. Så opgave 3, den lyder: undersøg tekstens argumentation ud fra Tolkens argumentationsmodel. Ulla Tornemanns belæg, det er, at der ikke er den ligestilling, som hun mener, at samfundet generelt har en opfattelse af, at der er. Og hendes påstand er, at det hæmmer børnenes udvikling. At der ikke er den her ligestilling. Og hendes hjemmel, det er, at det vil skabe nogle alt for kønsbevidste børn, som ikke får lov til at være sig selv og udvikle deres fulde potentiale, da de skal leve under det her kønsopdelte legetøjsmarked. Ja, så har vi opgave 4, som lyder: læs om argumenttyper på side 104-106 i begreber om dansk. Og bruges der så bruges der bestemte argumenttyper i teksten. Og Ulla Tornemann benytter gennem teksten den anden argumentationstypen autoritetsargumentation. Det sker de 2 gange, hvor hun henviser til undersøgelser. Hun bruger også gentagelser af bestemte ord. Hun siger, det gør ondt en hel del gange i starten af artiklen. Ja. Et eksempel. Spørgsmål 5. Hvordan virker teksten på modtageren? Teksten den påvirker modtageren til at tænke en ekstra gang over ligestilling i Danmark. Måske læseren stiller sig selv spørgsmålet: har vi virkelig ligestilling i Danmark? Derudover påvirker teksten de modtagere, der har børn, til at tænke over denne kønsopdeling, som især tydelige vuggestuer og børnehaver og i legetøjsmarkeder, butikker i dagens samfund. Det var alt, vi havde. Tak for denne gang. Tak for i dag, Karen.